Var det i forgårs, du inviterede mig at komme her? Ja. Så min søn ringte til mig, og jeg sagde til ham, jeg har en anden aftale efter Svendborg formiddag. Sidste øjeblikket, så sagde han, men mor, danskerne, det gør det ikke sådan. Det planlægger deres år hele 6 måneder for. Så jeg sagde, ja, det er den samme sted, den samme kirke, sidste gang de spurgte mig at tale. Pludselig en lørdag, da jeg var her. Så det var en rigtig dejlig overraskelse. Jeg forventede at komme og sige hej til Poul og Susanne, fordi jeg var her i Svendborg. Jeg vidste ikke, at I har gudstjeneste om eftermiddagen. Det er rigtig dejligt, at jeg kan blive her, og jeg kan være her og snakke. Jeg har confessed, er det rigtigt? Jeg bekender til Gud, at jeg beder altid for en sprogsalvelse, så mit dansk bliver ikke så dårligt. Men mange gange efter jeg har talt, jeg siger, nej, mit dansk var ikke så godt. Så jeg har omvendt mig og sagt, Gud, undskyld, jeg vil ikke gøre det igen. Så jeg tror på, at sproget bliver salvet, og I forstår det, som Gud vil sige til jer i dag. Ja. Hvor mange af jer har studeret om de 4 kvinder? Ja, godt, det er en, som har studeret det. Normalt, det er kun mænd, som er nævnt i slægtstavle. Men her er 4 kvinder, som er nævnt. Tamar, Rahab, Ruth og Urias' kone, som vi ved hendes navn var Bathsheba. Jeg begyndte at læse om i Matthæus' bog for måske 2 uger siden, og så jeg var så endnu en gang meget begejstret om de 4 kvinder. Fordi alle de 4 kvinder, det var ligesom ofre for deres omstændigheder. Og alligevel, Gud valgte dem til at blive som æreskare i Jesu slægtslinje. Deres liv er ret almindeligt liv, og alle af os, det er nemt for alle af os at identificere med dem, fordi det gik igennem nogle problemer i deres liv, som måske var skamfulde, måske var for tung for dem at bære, men Gud holdt øjen med dem, så alle af os skal nemt, jeg kan selvfølgelig at identificere mig selv med dem. Men trods deres fortid, valgte Gud dem at være for evigt husket, som Guds æreskare. Æreskare, det er rigtigt? Vessel of honor. Æreskare. Æreskare. Ja. Ja, vessel of honor. Ja. Ja. Ja, et kar til som er til ære. Hvis mit dansk er ikke så godt, for dårligt, så kan du godt oversætte, hvis du tænker, det er bedre. Ja, okay. Ja. Ja. Nej, du bestemmer. Så derfor er mit emne til det er fra offer til et æreskar. Fra offer. Ja, ja, okay, fint. Ja. Så vi læser om de 4 kvinder i Matthæus' bog, kapitel 1, vers 3-6. Juda blev med Tamar far til Perez og Zirak, og Salma blev far til Boaz, hvis mor hed Rahab. Boaz blev far til Obed, hvis mor hed Ruth. Nu når vi... Ja, så vi går fortsætte. Er det? Har jeg læst det hele? Ja. Og David blev
blev med Urias' kone far til Salomon. Så vi har Tamar, Rahab, Ruth og Urias' kone. There's alle forskellige livshistorier i Bibelen, det er skrevet for os at lære noget. For os, det er eksempler på, hvordan Gud vil vise os, at vi skal leve i verden. Så lad os begynde med høre om Tamar. Hun er nævnt i Matthæus' den virker ikke så godt. Ja, først. Vi kan læse om Tamar i 1. Mosebog, kapitel 38, men jeg læser ikke det hele. Men hun var en offer for uretfærdighed. Men han var en ond mand. Derfor Bibelen siger, at han var dræbt, han døde. Så blev Tamar en enke uden barn. Og det var ligesom en forbandelse, at have ikke nogen børn, og at blive en enke tidlig i livet i jødisk skik. Som det var i den jødiske skik, så skal hun gifte sig med den næste søn. Han havde Onan. Han var også ond, så døde han også. Så 2 gange blev Tamar enke. Og så i den jødiske skik skal hun giftes med den tredje søn. Men Juda tænkte, 2 af mine sønner døde, måske det er nogen forbandelse over Tamar. Jeg skal ikke give min næste søn til hende. Så selvom den tredje søn var gammel nok at blive gift med hende, Juda behandlede Tamar uretfærdigt. Så Tamar besluttede, at jeg tager den i mine hænder nu. Jeg tager hævner på Juda. Og så hun opførte sig som en prostitueret og gik i seng med Juda. Og tvillingerne Perez og Zerah blev født. Vi hører ikke mere om Tamar efter det skete det. Men hendes liv viser et offer, der forsøgte at hævne sig for det, der var blevet gjort imod hende uretfærdigt. Hendes hævn var sød, men det var bitre konsekvenser for mange generationer. Hun fik det, hvad hun ville have, men han levede et liv i skam. Tænk på, at i den kultur, alle vidste, hvem Perez og Zerahs far var. Det var deres bedste far. Og incest var en stor stigma i den kultur. Vi ved ikke, hvordan hendes sønner voksede op i opstændighederne for at være deres bedstefars børn. Det er muligt, det er sikkert, at deres venner drillede dem og skammede dem, fordi deres bedstefar var deres far. Så historien er en historie, som er fuldt med skam og smerte i hjertet. Det lever i omstændigheder, som er helt imod dem. Vi læser i 5. Mosebog 23. Enhver, der er født uden for ægteskabet og for de kommende 10 generationer af hans slægt, må ikke komme frem for Herren. Så Perez og Zerah, ikke kun dem, men 10 generationer frem, de kunne ikke komme i templet. De kunne ikke komme at tilbede Gud, og det var ikke deres skyld. Det var en anden, som havde gjort nogen imod dem. Børnene bar konsekvenserne for deres forældres synd. Den lov var givet af Gud for at forhindre seksuel synd, men den påvirker de uskyldige børn for til 10 generationer. Det tog 10 generationer for den skam for at lade sig væk fra dem. Så kommer vi til den næste, som er
Næst, ja. Så det er Salma blev far til Boaz. Men da det skete med Tamar, Gud holdt øje med hendes liv. Mange gange, når ting sker med os, vi tænker, hvor er Gud? Siger han det, som sker med mig? Men Gud holdt øje med det, og Guds planer for Tamar var gode planer. Som det siger i Jeremias' bog, kapitel 29:11. Gud har gode planer for os. Gud har gode planer, at han som en retfærdig dom vil huske dem. Fordi hun var uretfærdigt behandlet. Hun troede, jeg kan klare det selv. Men for 10 generationer var det forbandelse over dem. Men da Gud tog det situation i hans hænder, så bliver det til en evig ære til Tamar. En af de 4 kvinder, som er nævnt i Jesus slægtstavlen. Så kom vi til den næste, og Salma blev far til Boaz, hvis mor hed Rahab. Boaz blev far til Obed, hvis mor var Ruth. Så her har vi 2 kvinder, Rahab og Ruth, i familien med en mand, som hed Boaz. Rahab var hans mor, og Ruth var hans kone. Begge af dem havde fået det, som var ikke så godt. Rahab var den prostituerede, som var i Jerikos mur, da Josuas hær kom. Og en af de bibelkloge mennesker siger, at Salmon var en af de 2 spioner, som kom fra Josua. Han kom tilbage, og han giftede sig med Rahab. Og så Tamar kom ud og bliver en prostitueret for at tage hævner for sig selv. Men Rahab kom ud for prostitution, og hun blev i en ægteskab, som bragte Jesus i den slægtstavle. Så Gud kan bruge alt mulige omstændigheder for at vende dem om og gøre det godt for os. Ja. Det er interessant om Boaz. Bibelen siger, at han var en ældre mand, da han mødte Ruth. Vi læser det i Ruth kapitel 3 og vers 10. Boaz sagde til Ruth, Herren velsigne dig, min datter. Han kaldede hende min datter. Det kunne have været en rigtig stor alders forskel mellem de 2. Hun var måske omkring 30-35 år, vi ved ikke. Men det var en så stor en forskel i alder, han kaldte på hende som min datter. Den godhed, du nu sidst har udvist, overgår den, du forudviste. At du nu ikke er gået efter de unge mænd, hverken fattige eller rige. Så Boaz, han vidste, at han var ikke en af de unge mænd. Han var ældre. Nogle gange jeg tænker på Boaz, og jeg tænker, var han ugift på grund af hans baggrund? Rahab var hans mor. Han var ugift og barnløs. Vi ved det, fordi da Boaz blev gift med Ruth, den velsignelse, som folk satte over ham, var så stor. Må du få børn som Rachel og Lea. Må du blive velsignet. Han var en rigtig god mand. Men han havde ikke den, som alle mænd og kvinder længtes efter i deres kultur. Hvad var det? Familie med en kone og børn. Så det var ligesom på en måde, han havde alt, men han havde ingenting. Men Gud huskede også Boaz. Det var meget sjældent, at en ældre mand var uden familien. Men Ruth kom ind i Boaz's liv, og så bliver hun til en velsignelse for ham. Hvad med Ruth? Hun var en moabitisk kvinde. Og moabitisk folk også havde nogle forbandelser over dem. Ingen ammonitisk eller moabitisk afstamning inden for de
10 generationer må komme frem for Herren. Og på engelsk, som er tættere på dansk, tættere til den originale end dansk, den siger, og for evigt. Gud sagde, at ammonitisk og moabitisk folk må aldrig komme frem for ham. Så moabitterne var forbudt for altid. Så Ruth var en moabitisk kvinde. Så hvordan ændrede Ruth sin egenskaber? Hun tog en valg, da hun blev en enke, og Naomi sagde, I må gerne gå tilbage til jeres hjemmeland, og jeg flytter tilbage til Bethlehem. Sæt Ruth i Ruth kapitel 1, vers 16. Hun svarede, tving mig ikke til at forlade dig. Hvor du går hen, vil jeg gå med. Dit hjem skal være mit hjem. Dit folk skal være mit folk, og din Gud skal være min Gud. Med den beslutning, med den rigtige valg, ændrede Ruth hendes skæbner. Ikke kun hendes, men hele slægt efter. Moabitterne kunne ikke komme ind i Guds nærvær for altid, for evigt. Men fordi Ruth sagde, din Gud skal være min Gud, så ændrede hendes hele liv. Så selvom vi er offer for vores omstændigheder, det er muligt, at vi kan tage nogle beslutninger, som kan ændre vores liv. Og en af de store beslutninger er at sige, Gud, jeg tilhører dig. Jeg vil give mit liv til dig. Min eget liv har ændret sig så meget, siden jeg kom til tro, siden jeg var 13 år. Jeg er 100% sikker på, hvis det var ikke for Jesus, jeg ville have gjort selvmord. Jeg ville have ikke været her i dag. Sikkert. Fordi det er sket så mange ting i mit liv, selvom jeg var kun 13 år. Jeg var træt af livet. Jeg kendte ikke det ord selvmord, men jeg var så træt af livet. Jeg ønskede ikke at leve. Men efter Jesus kom i mit liv, ændrede mit liv. Ånd og sjæl og læme. Over det hele, det er Jesus. Og det skete også med Ruth, da hun sagde, din Gud skal være min Gud. Så hvad med den fjerde kvinde? David blev med Urias' kone far til Salomon. Hun er den unavngivne kvinde i Jesus slægt. Tænk på det. De har ikke skrevet hendes navn. Hvad var hendes identitet? Hendes identitet var bare kone til Urias. Og så kom en anden mand, en magtfuld mand, som havde meget rigdom og magt, og misbrugte hans magt, fordi han var konge. Så tog han hen til ham. Ingen spurgte hende, hvad følger du? Hvordan elsker du din mand Urias? Nej, en anden mand vil have hende, så bare bring hende til ham. Så hvor var hendes identitet? Det var i, hvem ejer mig? Hun havde ikke en selvidentitet, men gennem hende, som hedder Bathsheba, kom Salomon, den mest vise konge i Israel, som har skrevet så meget i Bibelen. Gud holdt øjne over Tamar, over Rahab, over Ruth og over Bathsheba. Og han holder øjne over os. Han holder øjne på os, selvom vi tænker, jeg er en offer for min omstændighed. Jeg har ikke gjort nogen forkert. Det er ikke min skyld. Jeg har også været i den slags situation mange år. Og jeg sagde, Gud, jeg kan ikke mere. Hvordan kan jeg komme igennem det? Men Gud, Helligånd, hjælp mig gennem ordet. Ordet gav mig trøst.
Jeg kommer fra Indien. I Indien, hvis du går igennem nogle svære tid, hvis du spørger om rådgivning, det er ligesom en skam. Så det var meget skamfuldt for mig at dele med nogen. Men jeg kom til Guds ord, og jeg sagde, Helligånd, du er min rådgiver. Vil du vise mig vejen? Vil du hjælpe mig igennem? Og det gjorde han. Hvorfor? Fordi han holder øje med dem, på dem og med dem. Begge dele. Han holder øje på dem, som går igennem hårde omstændigheder. Især når det er ikke vores skyld. Især når vi har ikke gjort noget, det er en misforståelse, eller nogen sker med os, fordi nogen er misundelig af os. Vi lærer nogle ting fra disse 4 kvinders liv. Vi lærer nogle ting om Gud, og det vil jeg dele med jer. Den første er, at Gud, vores far, har gode planer for hver enkelt af os. Det er et ord, som mange kristne kan lide. Jeg ved, hvilken planer jeg har for dig, siger Herren. Planer om fred og ikke om ulykker. Planer om at give dig en fremtid og et håb. Mange gange vi føler som, jeg har ikke nogen fremtid. Den situation, jeg er i, er 100% håbløs. Men Gud kigger og siger, nej, det er det, du siger. Du kan bare sige det. Jeg kan sige det hele. Og jeg er Herren. Jeg er overalt. Og hvis jeg har en fremtid for dig, hvis jeg har en håb for dig, då fremtid og håb er dine. Det siger Gud. Så vi lærer, at Gud har gode planer for os. Den næste vi lærer er, at Gud sørger for, at alting ordner sig til vores bedste. Nej. Ja. Da jeg gik igennem svær tid, tænkte jeg, Gud, jeg kan ikke forstå, hvordan du kan ordne sig ting til min bedste. Men Bibelen siger, vi ved, det er en sikkerhed i det ord, vi ved, ikke vi følger, nej, I feel, nej, det er ikke om følelser. Vi ved, at alle ting samvirker til Gud for dem, som elsker Gud, som dem, som efter hans beslutning, på engelsk det er skrevet, hans mål er kaldet. Gud har en mål for hver side af os. Når vi finder det mål i vores liv, hvad er Guds mål for mig? Hvad er Guds? Hvis du kan ikke sige det, det er 2 mål, som han har for alle mennesker på jorden. En er, at vi kom ind i en forhold til ham. Vi kom til en forhold. Vi har ikke kristendom som en religion. Kristendom som en religion er som en religion som alle de andre. Men når vi kender Jesus, så det er den første mål, Gud har for jer. Den næste er, efter vi kender Jesus, den næste er en livslang mål, og det er, at vi ligner Jesus i alt. I alt. I morges mødte jeg en kvinde med 3 af hendes børn. Og hun sagde til mig, at hun kommer fra lad os sige, en kirke, men hun kender ikke Jesus. Og sagde jeg til hende, ja, før jeg kom til tro, var jeg i den samme slags kirke. Jeg kom til kirke for at møde Gud, og vi gik i kirken hver søndag som familien. Jeg sagde, jeg kom til at møde Gud, men Gud kom ikke hjem med mig. Så jeg var alene mandag til lørdag hver uge. Men da jeg mødte Jesus, det er en forhold. Det er ikke bare at komme i kirken. Så det er Guds mål for os, er at møde Jesus. Så han arbejder og samvirker alle
til Gud for dem, som elsker ham. Så hvad skal vi gøre, når omstændigheder er imod os? Hvad skal vi gøre? Vi skal fokus på at elske Gud. Fokus på ham. Vend din blik mod Jesus. Fokus på ham. Ikke på bølgerne, men på Jesus. Da Peter gik på vandet, han gjorde det, så længe han havde fokus på Jesus. Det er den eneste mand i hele verden, i hele historien, som har gået på vandet. Ikke? Men da han mistede fokus på Jesus, pludselig kom han ind i vandet. Og det er det samme for os. Når ting går imod os, og det er så hårdt, fokus mere og mere på Jesus. Elsker ham og elsker Jesus folk i kirken. Det er vores del, og Guds del er at gøre alting til vores Gud. Det er en anden ting, vi læser om Gud, og det er, at han siger på os. Vi er under Guds videoovervågning. Han siger på os 24/7 hele tiden. Min datter og hendes mand og 6-årige søn, mit barnebarn, de er lige gået på deres første missionsrejse i går. De er lige kommet ind i børnearbejde i tjeneste. Og så det var for deres første missionsrejse i Indien. Hele Norge i Indien, det tog længe for dem at komme derover. Så det ankom omkring klokken 11 om aftenen i går. Og min svigersøn, han skrev på vores familiegruppe, og sagde han, det er så mange insekter her, og det er en hel landsby, det er en fattig hus, det er en præsteshus, men det er en rigtig, det var ikke behageligt for dem. Så min datter og barn, de sovede. Og faren, han sidder og vågner, og i morges sagde min datter, min mand kunne ikke sove hele nat, fordi han vågnede over os. He was watching over us. Han vågede over os. Så da jeg tænkte på det, jeg tænkte, jeg skal skrive til dem, ligesom din mand vågede over I to, da I sovede, på den samme måde. Gud, vores far, våger over jer, fordi I har taget den skridt at komme i en svært sted for at forkynde evangeliet og træne børnearbejdere, dem som arbejder med børn i tjenester. Så vi er hele tiden over Guds videovågning. Vi læser i første Mosebog. Hagar var Abrahams tjenestepige, talkvinde. Så så gav hun Herren, der havde talt til hende navn. Hun gav Herren et navn. Den Gud, der siger mig. For, som hun sagde, jeg har set den Gud, som siger mig. Hagar var der med hendes søn, og han skulle dø, fordi de havde ikke nogen vand for at drikke. Så kom Herren til Hagar og sagde, hvor skal du hen, Hagar? Og Gud sagde til hende, Hagar, din søn vil ikke dø, for jeg har velsignet ham. Han er også Abrahams søn. Jeg vil velsigne ham. Han vil ikke dø, han vil leve, fordi han er søn af Abraham, min ven. Så Hagar var meget overrasket. Måske hun troede, jeg er bare en talkvinde. Hvem er jeg? Jeg er ikke den kone, som fik den lovede søn Isak. Men Gud kom til hende og sagde, Hagar, jeg er her. Hun var i ørkenen. Det var ingenting der. Gud våger over os. Selvom vi følger os, vi er i ørkenen. Selvom vi følger, måske jeg dør nu, jeg kan ikke mere. Det var ikke nogen drop og vand fra den søn for at drikke. Men Gud kom til hende, og Hagar anerkendte, at det var Gud. Og hun tænkte på, en kvinde giver Gud et navn. Og på hebraisk, det er El Rohi.
Og det er en af Guds navne. En kvinde, en mands trælkvinde, gav vores himlen og jordens Gud et navn, som hedder El-Roi. Gud siger, han våger over os. Jeg er så glad for, at Gud våger over mig. Som Poul sagde, når han så i et sted, hvor han følte ikke så sikker. Så tænkte hun, Gud våger over mig. Og Guds engler er stærkere end alt, som kan ske med mig. Efter min mand døde i 2022, hvor det var svært for mig at sove alene i det store hus. Så jeg printede en skrift, som siger, nu vil jeg hvile mig i fred og sove, for du, Gud, våger over mig. Og jeg sætter den lige foran min seng, så jeg kan sige på det, before jeg går i seng, og når jeg vågner om morgenen, og sige, tak Gud, at jeg sovede, men du vågede over mig. Så det lærer vi om Gud i alt, hvilken som helst omstændigheder vi er i. Jeg mødte en kvinde sidste uge, og hun havde så meget angst og depression, og hun sagde til mig, hvor er Gud? Jeg kan ikke mere, jeg kan ikke klare mere, jeg giver op. Så jeg lagde min, og hun var en præsteskone. Hun har kendt Jesus mange år. Jeg lagde mine hænder på hendes skulder, og jeg sagde til hende, han er lige her. Du kan ikke se ham, du kan ikke følge ham, men han er lige her. Han våger over dig. Han er lige her. Og det lærer vi om Gud. Han er vores far. Han er ikke bare Gud. Han er vores far. Og hver af jer, som er far eller mor, I er forældre, I ved, I vil give jeres liv for jeres børn. Tænk på det. Og det går vores far også for os. Og det gjorde han i Jesus også. Da Jesus prædikede hans første prædiken, det var fra Esajas bog, kapitel 61. Og hans prædiken var bare, han tog Esajas profeti, og han læste den høj. Og han sagde, Herrens ånd er over mig, fordi han har udvalgt mig. Ja, alle som sover i Sion, vil han give festedragt i stedet for sæk og æske, glæde i stedet for sorg, lovsang i stedet for tungsind. Gud vil gøre det godt igen. Det lærer vi fra Gud. Fra Tamar, Rahab, Ruth og Bathsheba. Gud gjorde det godt igen for os. Ikke kun for dem, men for mig. Han har gjort det allerede. Han har gjort det så godt for mig. Ja, det betyder ikke, at jeg har ingen problem. Men de mørkt tid, jeg havde i mit liv, det var næsten 12-15 år. Det var ikke nogen måned. Men jeg holdt fast på ordet og kom igennem med sejr og med glæde. Og en fornyet energi for at tjene Gud og fortsætte med at gøre det, han har kaldet mig til. Hvad med os i dag? Er vi i en situation, hvor vi siger, Gud, hvor er du? Gud siger, jeg er lige her. Det er lige meget, hvis du kan sige mig. Det er lige meget, hvis du kan følge mig. Jeg er hos dig. Jeg har sagt, jeg vil aldrig forlade dig. Aldrig betyder aldrig. Det betyder ikke 99 gange. Det betyder 100%. Jeg vil aldrig forlade dig. Hvis du er i en situation, og du ønsker bøn for det, og lidt fornyet energi, at fortsætte at gå frem, vi kan bede, efter vi er færdige med gudstjenester. Men indtil da, husk, Gud har gode planer for jer. Han våger over jer, og han gør alting for at samvirke for din Gud, så længe du elsker ham. Tak. Tusind tak.